Velkommen til Hejren Cars, og velkommen til skønne Skanderborg. Vi er simpelthen på tur i dag, fordi at Peter, en god ven, har inviteret os til at komme og se et fuldstændig vanvittigt projekt, som de har lavet her hos LR Party i Skanderborg. Det var egentlig noget med strøm. Altså umiddelbart var vi sådan lidt, men dengang han så sendte mig videoen og billederne, så var jeg lidt, yep, lad os bare komme afsted. Så lad os kigge på det. Fordi at der er noget så vanvittigt, som en elbil, man faktisk godt gad have. Og det er det her fuldstændig sindssyge projekt, som er den første i verden. Ikke, Peter? Det er den første i verden, der kan godkendes i Danmark i hvert fald. Så det, der simpelthen er tale om, det er en Defender med et ordentligt stort batteri, som er født og opvokset lige herinde. Ja. Fedt. Fuldstændig. Jamen, kan du ikke fortælle bare sådan lige kort på bare noget, ikke sprog jeg skal kunne forstå, men sådan semi-menneskesprog, hvad skal der til for at lave sådan her? Altså det vi gerne ville, det var, at vi ville gerne lave en bil, en Defender, som man rent faktisk kunne bruge elektrisk. Som man rent faktisk kunne bruge. Det vil sige, at den skulle kunne supercharges eller lynlades. Den har en 1000 Nm Dana motor, som er det fede ved el, det er, at når det er 1000, så er det jo fra starten, hele tiden. Så den kan jo knække alt, hvad der findes af transmissioner, sådan en i dybest set. Hvis man bare giver den gas, så knækker alting. Så sådan en, den er programmeret, den har en motorstyring, så når man jogger speederen i bunden, så rammer den jo op, sådan at det hele ikke falder fra hinanden. Så den har 2 batteripakker, en hvor motoren lå før, og en hvor tanken den var før. Den har ATB, automatisk ATB-spær i centerdifferentialer i bagaksen, så den ikke bare ender i hjulspind. Det er også fedt nok. Hjulspind er fedt nok. Altså, hjulspind er fedt nok, men hvis man nu... den skal jo også kunne bruges til terrænkørsel, så det hjælper ikke noget, at man holder et eller andet sted, og så er der et hjul, der spænder. Nej. Så kommer man ingen steder. Nej, det er det. Så på den måde så... Men den er utrolig stabil. Altså, den er meget nemmere at køre end en Defender. Målet var jo egentlig ved at lave den, at den skal føles. Vi skal lave en Defender elektrisk, som føles fuldstændig rigtig. Ligesom den rigtige fornemmelse. Man sætter sig ind i en Defender, det hele det er råt og firkantet og koldt og hvad det nu er. Og nogle gange også. Lidt. Og så sætter man sig ind i den, og så fungerer den fuldstændig ligesom Defender, bare meget nemmere, uden vibrationerne og uden støjen og uden gearskiften og uden hakkene mellem, at man slipper gassen og det her. Og at det skal være nemmere at køre den, men at man samtidig skal have den der fornemmelse af, at det her, det er fandme en Defender. Ja. Og man har 100% fornemmelsen af, at det her, det er en Defender. Der er ingen forskel andet, end at det hele, det bare er opgraderet. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt fedt. Altså, vi taler faktisk tit om det der med, at alt sådan, jeg elsker alt sådan noget, hvor man siger, at det er sådan noget resto mode og alt sådan noget Singer Porsche og sådan noget. Jeg elsker det. Det der med, at man har noget, som er helt vildt smukt og ikonisk og goddamn sejt. Men man gider ikke køre i det. Altså, jeg gider ikke køre i en gammel Porsche. Jeg kan godt køre en Porsche, som du har bygget, tror jeg. Men, og det er jo det, der også er fedt ved sådan noget her, for der er også masser af... Ej, det ved jeg ikke. Måske ikke lige med Defender, men det er jo ikke sådan, fordi man sådan tænker... Men ganske almindelig Defender-motor er det jo ikke sådan, man tænker... Den savner jeg bare helt vildt. Den vil jeg helt vildt gerne køre til, fordi den lyder bare så fedt og sådan noget. Altså, det gør det jo ikke. Altså, nej, det gør det ikke. Så jeg synes bare på rigtig mange af de her ting, der giver det bare mega meget mening på strøm. Altså... Eller mening er måske så meget sagt. Som udgangspunkt, så hader jeg elbiler, egentlig. Og det er også derfor, at det er endnu større udfordring at så bygge den her, sådan den rent faktisk blev fed at køre i. Ja. Og det er den. Faktisk en lille fun fact med den her farve, der hedder Grasmere Green. Det var den farve, som de første Land Rover, de blev lavet i. Og det var jo fordi, man lavede dem i Burma Bright aluminium, fordi det var det, man havde til års fra flyindustrien i England. Og man lavede dem også i den her farve, fordi det var også en farve, man havde til års. Alle cockpits indvendigt, hvis man husker fra gammel krigsfilm, det er den der farve. Er det rigtigt? Ja. Kan I ikke huske det? At det, når man kigger så bag ved instrumenterne, så er hele cockpittet af den farve der. Af en eller anden mærkelig grund. Så derfor så det er en lidt sjov historie, synes jeg. Og farven er super fed. Her er den så lavet i en metallic farve, eller der er en lille smule metal i. Den er mega fed. Meget sprød farve.
Den er lavet med CNC-fræst spejlarme med lys under potlight, ligesom som lyser ned på jorden, ligesom man har på en Range Rover, så man ikke kommer til at træde i en vandpyt. Nu kender jeg dig lidt, Peter. Jeg ved, altså, sådan noget her, ikke? Det kan du fandme godt lide. Ja. Jeg har, altså, det er sådan noget, jeg slikker på. Ja. Står bare og holder den i hånden hele dagen, men man har ikke lyst til at give slip. Nej, det har man ikke. Det er bare lækkert lavet. Altså, det er mega lækkert lavet. Det er rent faktisk super lækkert lavet. Ægte lækkert lavet. Kabinen er lavet med Alcantara alle steder, lydisoleret, ekstra lydisoleret, og vi har glas panorama tag i den, som giver sådan en luftig kabine sammen med, at man har den lyse himmel også. Hele kabinen er lavet ligesom tilbagedateret så meget man nu kan, med, så den egentlig skulle ligne en gammel Land Rover indeni. Derfor så er overfladerne ikke betrukket med læder, men malet. Vi har holdt den gamle stil med en gammel type radio at se til, men som kan alt det her, den skal kunne med håndfri og så videre. Ja. Og skærmen, i stedet for at have en stor skærm i midterkonsollen, så har vi et bakspejl, som er en skærm også. Så når vi sætter den i bakgear, så bliver det til en skærm, og så bliver det vores bakkamera-skærm. Og så man kan køre navigation og hvad man ellers vil op på den. Men, og det er simpelthen bare for at slippe for at have en stor øjenb af en Alpine-ting i midten? Yes, det er egentlig... Vi har kørt med sådan en gammel design-radio, som er noget sprit noise, amerikansk, som jo bare ligner med skala fra FM-skala og hele lortet, men så er der bare digital inde bagved. Så den er rigtig cool. Altså sidste gang jeg kørte en Defender, var det faktisk også din? Var det? Ja. Jeg kan huske for 1000 millioner år siden, så var der faldet... Jamen det har jo nok været i 8 eller 9. Der var faldet så sindssygt meget sne her i Skanderborg. Ja. Og så skulle jeg ind på restauranten efter et eller andet. Og så møder jeg dig et eller andet sted. Eller så havde jeg en bil stående hernede. Det er også ikke et eller andet. Og så sagde du, du kan bare tage min. Og det var også en kort. Ja. Kæmpe høj. Ja. Kæmpe meget power. Ja. Og kæmpe hjul. Og den var altså sådan rimelig ligeglad med, hvor meget sne der var til Aarhus, skal jeg bare huske. Nå. Skal vi du har lovet, at vi godt må køre en tur. Jeg ligger lige den her. Nå, men ellers, den står og blinker i go. Når jeg så sætter den i D, kan du se, og så gør man egentlig ikke så meget mere. Det er også fedt, der er en rigtig håndbrems. Det var faktisk en overvejelse, om vi skulle lave alle de der ting elektrisk. Også høj-lav gearknop og alt det der. Det var min første tanke, men det var egentlig også bare lidt, det var bare sådan lidt kedeligt. Kæft, det er fedt det her. Det er jo ikke det, man regner med i en Defender. Nej, det er det altså ikke. Nej, hvor er det sejt, mand. Ja. Det er sådan, altså, den der fornemmelse af, at man kører stadigvæk i en Defender, men det er bare sådan helt... Det er bare federe. Man skal ikke rigtig arbejde for det. Nej. Det trækker stadigvæk fint nok heroppe. Ja, det må man nok sige. Og gode bremser. Ja. Så, det er egentlig det. Så kan du prøve. Altså det her, det med længder det fedeste på strøm, jeg har prøvet. Det vil jeg bare sige. Det giver, altså helt seriøst, jeg synes virkelig, det giver mening det her. Jamen, det giver faktisk lige præcis mening i sådan en bil her. Men det gør det bare. Fordi der er det jo ligegyldigt. I sådan en bil her, der vil man bare gerne have masser af moment. Og så er det jo sådan set det. Altså, man kan jo ikke sidde og tale sammen herinde. Det er jo latterligt. Det kan man jo ikke i en Defender. Nej, det kan man altså ikke. Altså, vi kører faktisk 80 nu. Vi kører faktisk helt oprigtigt marchfart. Vi får nogle dæk på, som er... de er faktisk af en eller anden grund skæve. En lille smule. Så vi får nogle andre dæk på, som så støjer en lille smule mindre. Okay. Satser vi på. Fordi at lige pludselig kan man jo høre alt muligt andet. Sådan er det jo. Ja, nu kan man jo høre, hvad det er, der støjer nu. Ja. Og nu støjer motor og transmission ikke længere. Nej, det er det. Altså okay, prøv lige at se, hvor chef man er. Så kører man ind i København, ikke? Og der ved man, guderne skal vide.
Der er så mange fede biler i Indre København. Og det kan godt ske, at den så koster det samme som Bentley. Det er bare meget sejt at dukke op i den her. Det er da super cool. Altså, det er da super cool. Og så er det super cool at kunne tvære igennem en miljøzone et eller andet sted. Ja. Uden at blive anholdt af en eller anden Greta Thunberg-type. Man bliver korskastet derovre efter. Det er de altså ikke meget for. Nå, men hestemæssigt, så er det jo en programmeringsting. Og jeg tænker, at den har lige nu, så er det sådan noget... Altså, det er jo bare, hvad man skriver til den. Ja. Og hvad man vil have, at den skal bruge af strøm. Ja. Når den er så kraftig, som den er. Men det er også fedt med, altså det er fedt sammen, så stadig ikke hånden, ikke? Jamen, det er da totalt old school. Og så poleret i hvad hedder det, bakelit. Det er da mega old school, ikke? Vi fandt den gamle skrifttype, og så fik graveret det ned i. Jeg synes, det er helt kanon. Det er så lækkert, man. Det er jo mega fedt. Altså, det giver bare så meget mening. Altså sådan noget her, det er bare... det er vejen frem, tror jeg, med sådan noget her. Altså for ellers i det her bilhadende land, at man kan få sådan noget her godkendt. Det er bare pissefedt. Jeg synes virkelig, det er fedt. På alle mulige måder fedt. Jeg gad godt have sådan en. Ja, det var det, der var meningen. Ja. At så nogen som også synes, det kunne være fedt. Ja. Altså, men jamen, netop i sådan en bil giver det mening, fordi den skal jo ikke køre 300 ude på motorvejen, og den skal ikke en hel masse. Den skal bare løse de her hverdagsopgaver og være hyggelig, og man skal have lyst til at sætte sig ud i den og lige at trille et eller andet sted. Ja, lige præcis. Altså, og skal man så slæbe en trailer, så kan den nok også godt det. Ja, den må tage 3500 kilo trailer stadigvæk, ikke også? Det koster sandsynligvis et eller andet på batteri, Hvis man sætter 3500 på, der tror du, der bliver lige lidt der. Der bliver lige lidt med rækkevidden, men det er i hvert fald gennemført. Det må man sige. Altså. Så hvis man nu skal bestille sådan en her, så er det bare peter@lrparts.dk. Bed om sådan en, eller noget den dur. Det er noget af den stil. De bliver jo lavet som kits, jo som sagt. Så den elektriske del bliver et kit, men vi har ordre på 3 mere, og de første her, det bliver noget, vi bygger her. Ja. Fordi der er stadigvæk tilretninger. Ja. Må vi forvente, selvom det hele det er så. Så tror jeg bare, vi vil sige tusind tak for kigget, og jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at vi kommer igen, fordi jeg har set, der står lidt andet sjovt blad derinde også, som vi måske, når det kan starte en gang, så tror jeg skal se, hvad det er for noget. Men, vi kunne godt kigge på den der Aston Martin. Ja, det ser vanvittigt ud. Ja. Også vanvittigt ud. Det bliver rigtig godt. Jamen, tusind tak for kigget, Peter, og tak for turen. Velkommen. Nå, så fik vi altså prøvet verdens første elektriske godkendte Defender. Det er fandme fedt. Det er sådan, det er sjovt med det der, det er jo, på en eller anden måde, så tænker man, jeg føler mig sådan helt lykkelig. Altså, det er ligesom om, at der er håb forud. Det er fandme ikke alle de der elbiler, der er kedelige. Altså, det er ligesom om, at man har bare taget et stykke bilkultur, og så har man bare puttet noget moderne teknologi ind i. Og det fungerer bare monster godt. Så det håber jeg faktisk, vi kommer til at se noget mere af, den slags.